det store løb. Familiefilm. 22. december 1952. 109 min. Sort-hvid. DVD VHS beskrivelse. Godsejer Wilhelm Stone. Johannes Meyer, der ejer det smukke gamle gods. Elholm har på grund af sin svaghed for spil og smukke unge kvinder sat sit ægteskab over styr, mistet familien og alle vennerne, og ikke mindst sin søn Nils Stones Paul Richard hengivenhed. Alt dette kan en flok syngende pigespejdere, som kommer cyklende hen ad landevejen, forbi. Det smukke gods intet vide om. De mener, at de mennesker, der bor derinde, må være ovenud lykkelige. Wilhelm er dybt nedbøjet og har søgt trøst hos sin smukke niece Gerda Hein, Lisbeth Movin, som er en kold og beregnende kvinde. Wilhelms mangeårige rådgiver, sagfører Hemme, Valdemar Skæring, tilbyder Gerda sin juridiske assistance for derigennem at udnytte situationen til sin egen og sin søn Claus William Rosenberg fordel. Niels var efter bruddet med sin far rejst til Australien. Nu modtager han meddelelse om, at hans far er død. I den tro, at han er ene arving til godset, og på baggrund af det brev, han havde modtaget fra faderen, rejser han hjem for at overtage godset. Stor er hans forbløffelse, da sagfører Hemme fortæller ham, at faderen kort før sin død udstedte et gavebrev på alt, hvad han ejede til Gerda Hein. Niels skuffelse er stor, ikke engang et brev havde faderen efterladet til ham. Han har dog et aktiv, en smuk sort galophest, som faderen havde købt til ham kort før sin død, Ibrahim, med den vil han prøve at vinde efterårets mest omtalte amatøtløb. Der bliver lagt mange forhindringer i vejen, inden det lykkedes Niels at få udleveret Ibrahim. Han får lov til at have hesten hos sine gode venner Bagnessen på Stenholt, Helga Frier og dennes bror Dr. Hessel Ib Schönberg. Sammen med staldmanden Nikolajsen Peter Malberg starter Niels nu det hårde arbejde med at træne Ibrahim, som Mildeds tag er blevet vandrygtet på Elholm. Niels møder en sød ung pige i bussen efter et mislykket besøg hos sagfører Hemme, da han erfarer, at hun hedder Kirsten Hein og er niece til Gerda. Hein bliver han kølig afventende, men omstændighederne udvikler sig hurtigt. En dag viser hun åbenlyst, at hun står på hans side. Det gavebrev, som sagfører Hemme og Gerda Hein havde overtalt Wilhelm til at underskrive, var ikke til at finde. Det var årsagen til, at sagfører Hemme forhalede boets afslutning. Claus Hemme, der havde kendt Niels fra barnsben og altid havde ham, var ved et tilfælde kommet på sporet af det forsvundne dokument. Han mente, at Wilhelm havde skjult det i et hemmeligt rum i det smukke sølvskrin, han lige før sin død havde udsat som ærespræmie til vinderen af det store løb. De tre sammensvorne på Elholm, Gerda, Claus og hans far vidste ikke, om Wilhelm havde nået at underskrive dokumentet, inden han døde. Derfor galt det om at forhindre Niels i at starte i løbet, og derved at have en chance for at vinde. Claus, der var leder af studeriet på Elholm, havde sin egen hest Matador med i løbet, men han turde ikke løbe nogen risiko og måtte derfor med alle midler forhindre Niels i at stille op. Han allierede sig med sin medhjælper Kølle Olaf Nordgreen. Men trods deres sammensværgelse lykkedes det Niels ved hjælp af gode venner at nå frem, inden løbet skulle starte. Ibrahim viste, hvad den duede til, den fløj som en flot når en over målstregen. Sølvskrinet kommer nu tilbage til de rette hænder. Det samme gjorde godset Elholm, for i det hemmelige rum lå ganske rigtigt testamentet med påskriftet: jeg efterlader alt til min søn Niels. Elholm ledes nu igen af en Stone, der ved sin side har en sød, smuk ung kone, Kirsten.
Gladest af alle er Nikolajsen, der som gammel artist slår kolbøtter på sin hest, mens den galopperer ud over godsets marker. Medvirkende Paul Richard Niels Stone Wilhelms søn, Grete Holmer Kirsten Hein, Henriks datter, Ib Schönberg, Dr. Hessel, baronessens bror, Johannes Meyer, godsejer Wilhelm Stone, Katie Valentin, fru Helen Stone, fru Anker, hans fraskilte kone, Lisbeth Muvin, Gerda Hein, Per Bokhøj, Henrik Hein, Gerdas bror, Valdemar Skerning Hemme, overretssagfører William Rosenberg Claus, Hemmes søn, Helga Frier, baronesse på Stensholt, Peter Malberg Nikolajsen, Nick Trav-træner, Olaf Nordgreen Kølle, hestepasser, Agnes Rene Jokke, Malte Else Jarlbak, Karen, stuepige Lis Weibel Jensine, hjælpepige, Vera Tørresø, køkkenpige Birgitte Prise, en spejderpige, Knud Skrøder, en kontrolant på travbanen, Henry Nielsen, DSB medarbejder, Ove Sprogø, fuld mand i bus, Miskov Markvart, tilskuer til væddeløb, Poul Jensen, repræsentant for løbskommissionen, Arne Vestermand, mand der hjælper Niels op af brønd, Kirsten Werner, spejder, bifhund,